Så klam! Jeg tænker, at det var sgu da dig, der gik ind af mig! Jo, det var det! Var. Jeg ved ikke, hvorfor du bare gør det! Jeg kunne ikke overgå at høre jeres samtale. Hvad er det for noget? Så tag dog ordentligt. Det koster jo ikke noget.